første, ja, det bliver jo så knap et døgn. Nej, ikke rigtigt. De skal ind og nyde at spille sammen, og det tror jeg også, de kommer til at se i dag. Og her har vi de 18 navne, der er på kamprapporten i dag for Danmark. Det er, som de var inde på i studiet, uden Rasmus Lauke, der har fået fri til, nu har taget hul på 2025. Efter 2024, der bød på EM-sølv, Champions League-guld og olympisk guld. Den bliver svær at overgå over de næste 12 måneder. Jeg skulle lige til at sige, Jonas, det er nærmest umenneskeligt. Han har præsteret på et ufatteligt højt niveau, og lad os håbe, at vi ser i dag nogle af de ting, han kan. Det vil være en fornøjelse. Og det er et dansk landshold, der har Emil Nielsen stående bag et forsvar, der tæller navnebord Jacobsen på venstre fløj, Niklas Kirkelykke egentlig højre fløj, men det er ikke højre bak for Mathias Gidsel. Kan blive skubbet en tak ud. Thomas Andersen, Lukas Jørgensen og Magnus Saustrup, de tre sidste i det danske forsvar, begynder med ikke bare en, men to tekniske fejl. Og en første scoring. Han er på egen. Så det er Hassan Al-Samahichi. Og der er altså et enkelt bytte mellem forsvar og angreb på det danske landshold, hvor Simon Pytlik deltager i angrebsspillet. Bytter med Magnus Saustrup. En strålende start for det danske landshold. Stor afbrænder af Emil Jacobsen. Og tæt på en teknisk fejl momentet for inden. Lykke dækker godt op. Og Emil Jacobsen får en chance mere og brænder igen. Jeg synes, vi skal lægge mærke til Kirkelykkes to første forsvarsaktioner. De har været fremragende. Han har rent faktisk næsten en mand sikret Danmark bolden 2 gange. Lidt ærgerligt, at vi ikke har fået mål i den anden, men flot forsvarsspil fra hans side. Så er der en halvtom Royal Arena lidt op.
kommer nu. Og plads på ydersiden til Alzheimer. Det er go for Emil Nielsen. Det er også en svær kamp at være målvogter i det danske mål. Fordi der kommer ikke så forfærdeligt mange skud, som man skal stå og være meget fokuseret hele tiden. Og de skud, der så kommer, har ofte været helt frie efter vores Danmarks lidt mærkelige afleveringer op ad banen. Så det er en svær opgave, Emil Nielsen er på. Lige nu er det også en rigtig vanskelig opgave for forsvaret hos Bahrain. Danskerne fordeler det godt, sender ind hos Lukas Jørgensen. Og mens vi får den scoring igen, så trækker det altså stille og roligt op til de første danske udskiftninger i opgøret her. Jakob Holm, Lasse Andersson, 2 tidligere klubkammerater fra Füchse Berlin, klar til at komme i aktion om et øjeblik. Jakob Holm nu i Paris. Og over på den højre bakke i det danske forsvar, der må vi konstatere, at Kirkeløkke, han bliver ved med at levere virkelig høj kvalitet. Savstrup føler sig også godt med her. God pas at arbejde med for Niklas Kirkeløkke. Ja. Der også bliver bedre og bedre i sine fejreafslutninger. Ja, men han får jo også... vi sad jo netop og talte om det, inden kampen gik i gang, at det er cirka 2 år siden, at Nikolaj Jakobsen og Henrik Kronborg hentede ham ind til netop denne her for ham selv uvante position på højre fløj, men han er blevet gradvist bedre, som tiden er gået derude fra. Ja, det var til den sidste kamp i mellemrunden i Malmø mod Egypten, at Niklas Kirkeløkke kom ind. Og fra nærmest minut 1 løste den her opgave, og har gjort det lige siden. Som højre bak, defensivt som højre fløj i angrebet. Ja, og det giver jo et kæmpestort fysisk overskud til Gidsel, at han kan have lidt mere pause i forsvaret ude på fløjen. Og det er meget godt spillet ind af Ait. Det er så vanligvis en stregspiller. Den her smed han ind for bagkæden. Prøv at se her. Det kunne han så også. Det var flot scoret. Lige på. Lidt som vi så Arnoldsen gøre lidt tidligere. Og så lige op i hjørnet. Det er altså snydt i forsvaret af Simon Pytlik. Lukas Jørgensen, det var lige ved at være en lille genialitet. Ved en tilfældighed. Jeg synes, at vi kritiserede det danske spil for sløsede afleveringer, og det gjorde Nikolaj Jakobsen også i timeouten i de første 10 minutter. Men her de næste 10, der har vi rettet op på det. Der har de fleste afleveringer fungeret, og vi har også set, at Danmark trækker fra, så vi nu fører med 5 mål. Det har været 10 koncentrerede minutter. Nej, den gik ikke anden gang for Ali Ait, da han agerede bagspiller. Arnoldsen med den gode aflevering ud til Niklas Kirkeløkke. Bahrain-fløj, der har sat sig på afleveringen, kommer til Mathias Gidsel i stedet. Det ser Arnoldsen ganske glimrende. Vi ser her på den langsomme gengivelse. Skuddet højt i målet fra Kirkeløkke. Det har hans første skud blev brændt på siden af målvogteren, og så har vi set ham siden skyde 2 gange højt. Det er jo ret intelligent at tænke over, hvordan brændte jeg egentlig? Hvad skal der så til for at score? Flot også af ham offensivt. Men det er jo simpelthen kanon at se ham i forsvar. Det vil jeg altså sige. Der er overhovedet ikke nogen, der kommer igennem derovre. Han er meget, meget fokuseret og koncentreret på sine opgaver. Startkast. Ja,
Savstrup havde forventet lidt mere opbakning fra Kirkeløkke her. Det tog de så også en snak om efterfølgende. Straffekast til Bahrain. Mohamed Ahmed over for Emil Nielsen. De er meget modigt lavet over for Barcelona-keeperen. Det er en flot afslutning. Og meget køligt. Og spørgsmålet er, når man ser det her, Jonas, om det er helt bevidst, at han vil skyde mellem benene. Mange spillere, der laver netop den bevægelse, som vi ser her, vil forsøge at lægge den ved siden af målvogteren og ikke mellem benene. Så spørgsmålet er, om det var helt med vilje. Ja, det vil han helt sikkert sige bagefter. Det var fuldstændig gennemtænkt. 100%. Og det skal han også have lov til. Det var en flot detalje. Kirkeløkke kan også komme den her vej rundt. Danmark på dobbelt op. Det er en klassisk kombination af holdbrugere, når de spiller med en bagspiller som Fløj. Det ser vi her. Fløjen trækker ind i banen, og fordi han jo egentlig til daglig spiller ude bagi, jamen så er han jo lidt ved at score for sådan en position, vi ser her. Så det er jo netop at udnytte, at vi har en stærk skydende fløjspiller på banen. Vidunderligt at se, at hvis det kan give et par mål per kamp, jamen, så tager vi jo alle seere og også kommentatorer imod det. Det er lækkert at se håndbold på den måde. Og Ali Aid vil have straffekast der, mener Savstrup dækker op i feltet. Gissel med speederen i bund. 13-6. Det er en konstant udfordring for de danske spillere at blive ved med at holde kadencen oppe fysisk og holde det fokus, der skal til for at afvise de spillerne fra Kuwait. Skal vi ikke tage Bahrain? Eller Bahrain, undskyld, men i lige i øjeblikket, så må man simpelthen sige, at forsvaret er virkelig godt. Samtidig med, at Bahrain måske også er lidt begrænset i deres offensive kvalitet. Det er i hvert fald ikke en modstander, der er kommet her til Royal Arena og har alt for travlt. De tager sig virkelig god tid til at afvikle tingene. Ja. En mulighed, der bliver vanskeligere og vanskeligere for Bahrain. Der er ikke flere afleveringer at gøre med. Og har faktisk været samlet et pænt stykke tid nu, landsholdet fra Bahrain. Allerede i december måned spillede de første testkampe mod et par lidt kontroversielle modstandere. De mødte Saudi-Arabien og Belarus. Ja. Og har så været samlet både derhjemme og i Spanien på træningslejr efterfølgende. Det skal være timeout fra Nikolaj Jakobsen. Bahrain. Allerede i december måned spillede de første testkampe mod et par lidt kontroversielle modstandere. De mødte Saudi-Arabien og Belarus. Ja. Og har så været samlet både derhjemme og i Spanien på træningslejr efterfølgende. Det skal være timeout fra Nikolaj Jakobsen. Vi går lige op og dækker 5-1, hvor vi falder tilbage, ikke? 5-1 angrebsmæssigt. Nu spiller vi lige det samme igen, Jakob. 5 med Kirke, men med krydset, ikke? Hey. Men hvis der ikke er nogen, så skyder du stadig, og så kommer Lasse bagom Mathias klar over modsat, ikke? Ja? Du er i midten, og så... We go 7 against 6, okay? We play Bahrain, he was 1 and 2, understand? 4 and 5. Bahrain chance, if number 3 up, Mohammed run Anton, understand? You have to look for if Emil is trying to steal the ball, okay? Okay,
And when we click home, who is coming the last 5 months for the blood? Understand? So Hussein, og nu får vi så det, vi kunne kalde Berlin-trioen i de sidste 5 minutter i første halvleg. Jakob Holm, Lasse Andersson og Mathias Gidsel sammen i den danske bagkæde. Det var fremragende sat op til Lasse Andersson. Sammen i den danske bagkæde. Det var fremragende sat op til Lasse Andersson. Og vi spiller lige netop det den angrebsåbning, som Nikolaj Jacobsen bad holdet om at udføre 5 som før. Altså den her, hvor vi ser Kirkelykke løbe ind i midten, og så skulle Lasse Andersson komme bagom i kryds. Det lykkedes jo fuldstændig perfekt. Det var bare lidt ærgerligt for Lasse Andersson at skulle ramme stolpen. Men fantastisk udført i forhold til det, Nikolaj Jacobsen bad om. Og så er der bidt forsvarsmæssigt også Lukas Jørgensen for pause. Og Emil Bergholt, slutrunde debutanten fra Skjern, kommet ind til at supplere Magnus Saustrup. Ny markering for passivt spil. Og Emil Nielsen har selvfølgelig set det tomme mål. Men han kunne ikke ramme det. Efter Bahrain altså gik over, som vi også hørt fra Arne Christiansen i timeouten. Og forsøgte sig med 7-6. Og det forsøg kan man måske godt forstå. De har haft utrolig store vanskeligheder på regn med at finde nogen som helst huller i det danske forsvar. Så det med at prøve 7 er jo egentlig en ganske fornuftig idé. Lad os prøve at se, hvordan de udfører det. Varmerne op i anden omgang. 3 minutter til pause. Bahrain begrænset til 7 mål i første halvleg. Gidsel havde 2 muligheder. Enten kunne han have sluppet den ud til en fuldstændig fri Emil Jacobsen. Hun valgte den anden beslutning, nemlig at tage turen selv. Det er en fiks lille kombination mellem 2 klubkammerater. Lasse Andersson får flyttet sin egen forsvarsspiller lidt til venstre. Og lynhurtigt kommer Gidsel, som vi var placeret som playmaker i det her angreb, for netop at løbe bag om Lasse Andersson. Flyttet sin egen forsvarsspiller lidt til venstre. Og lynhurtigt kommer Gidsel, som vi var placeret som playmaker i det her angreb, for netop at løbe bag om Lasse Andersson. Det er smart set. Godt udført. To minutter tilbage i første halvleg. Der efter sådan lidt indledende kvababbelser og lidt koncentrationsbesvær ikke har været noget problem for Danmark. Overhovedet ikke. Den der stiller Gidsel også. Bahrain slet ikke styr på deres 7-6-spil. Og hvor mange mål har Mathias Gidsel så lavet i første halvleg mod Bahrain den her gang? Ja, det samme som sidst. 6 styks. Ja. Men nu ser vi i det her på den langsomme gengivelse. Det er jo ikke målet, der siger, der er jo ikke nogen målvogter, men hans forsvarsposition. Han kommer foran angrebsbakken. Gidsel kommer foran og stjæler bolden. Det er en rigtig, rigtig vanskelig detalje, men godt udført af ham. Så har han jo så brugt første halvleg på at glide forbi 450 landskampsmål også. Et halvskarpt hjørne. Forholdsvis tidligt i hans landskampskarriere. 80 kampe er han på. Det giver et målsnit sådan lige på der er sted mellem 5, et halvt, 6 mål per kamp. Det er jo sådan meget godt. Det er for eksempel halvt mål mere per kamp, end Mikkel Hansen præsterede i sin karriere. Der var også lidt flere kampe at tage, kan man sige. Men Hansen skød jo også straffekast. Det gør Gidsel ikke. Men Gidsel er jo også verdens bedste håndboldspiller i øjeblikket. Så ikke at man skal forvente, at man så laver 5 mål per kamp, men han er bare utrolig dygtig. Og det er nærmest ligegyldigt, hvem han spiller mod, så laver han mange mål. Det er godt dækket, Lasse Andersson. Nu kan han så nå
der var tomt mål. Gislen skød ikke. Jakob Holm i stedet. Det er en god parade på et tomt mål. Der var så mange muligheder, at de danske landshold ikke rigtig vidste, hvilken de skulle vælge. Ej, det er et pusseløjeligt angreb, må man sige. Lad os se, om vi kan få sat et ordentligt system op her. 10 sekunder til vi hører pausefløjten. Jakob Holm, Lars Andersson på skud og bare den forbi. Det blev ikke til mere i den her første halvleg i Danmark til pause foran 15-7. Vi må sige, at efter 10 sløve minutter i starten, så er vi kommet rigtig, rigtig godt ind i kampen. Og blandt de 19 tæller vi selvfølgelig, skal vi lige have noget Rasmus Lauke med, selvom han er placeret på tribunen i dag. Der må kun skrives 18 spillere ind fra starten i VM-truppen. Det vil sige, at der skal være en dansk reservespiller fra starten af, der kan så skiftes ind og ud af truppen 5 gange undervejs i hele VM-slutrunden på et hvilket som helst tidspunkt. Der er ikke udskiftninger, der er begrænset til indledende mellemrunde og finale weekend, som vi så det på kvindesiden i december. Men der er jo kun 16, der kan spille hver gang. Så der er vel også nogen, der skal ind og bevise, at de skal være blandt de 16. Jamen, det er der helt bestemt. En af dem kunne jo være Jakob Holm, vi ser her. Der skal bevise sit værd og vise, at det er rigtig, rigtig stærke duelspil, han har. Og han har vist i sin klub det sidste stykke tid, at det kan han også tage ind her på landsholdet og være en ekstra facet i angrebet, men netop denne her mand-mand-duelspil, han har. Jakob Holm, der har fået måske lidt mere spilletid end vanligt i sin klub Paris, hvor en af de store franske profiler, Eloine Brandy, har været ude med en skade. Og det har Jakob Holm selvfølgelig også profiteret lidt af. Og nu er han tilbage på det danske landshold, hvor han senest var med til slutrunden i Sverige for 2 år siden. God begyndelse på den her halvleg for Kevin Møller, der også er tilbage. Magnus Landin, hvis storebror, nu er den primære, den direkte årsag til, at Kevin Møller nu står på det danske landshold igen, fordi Niklas Landin tak stikket efter OL i sommer. Ja, fuldstændig korrekt, men der er jo andre ombud. Det er jo ikke ens betydende med, at Landin stoppede, at så skulle Kevin Møller automatisk komme med. Kevin Møller står fremragende weekend efter weekend i Flensborg, og derfor har han jo faktisk fortjent den her plads. Og det startede han også med at vise. Redning fra højre fløj, det er jo dejligt at se. Den her en redning til. Flensborg-keeperen også. Ja. Ny dansk kontramulighed. Magnus Landin, Magnus Saustrup, Lars Andersson. Danmark holder den godt i gang. Og Emil Madsen til 18-7. Og nu har vi alle sammen været inde på et kontraspil, hvor vi bruger hovedet og måske lige tager en ekstra aflevering i forhold til, hvad vi så de første 10 minutter. Og det er lige netop det her. De 2 sidste danske mål, de har været konsekvens af lige den ekstra aflevering. Og så er det dansk landshold, der er begyndt. Anden halvleg med Magnus Saustrup liggende fremme i et 5-1-forsvar, falder så ned igen. Vi hørte Nikolaj Jakobsen i talesætte det i sin timeout i første halvleg. Endnu en af de før omtalte defensive varianter, som det danske landshold kan benytte sig af. Det, der ofte sker, når man placerer en spiller længere fremme, det vi kalder 5-1, som vi ser Saustrup står på toppen nu af det danske forsvar. Det gør det svært for Bahrain at få lov til at have så lange angreb, som de har set hidtil. Og det er helt klart, det Nikolaj Jakobsen vil prøve at speede tempoet en lille smule op i kampen. Og med sådan en start, så kunne det jo godt være nu, at Kevin Møller også skal tage et straffekast. Hvorfor ikke? Indvalg som skytte til Mohamed Ahmed. Okay. Tiden for juleønsker er forbi. Det bliver i hvert fald ikke opfyldt på den her side af nytår. Ahmed tager det meget roligt i sin skudafvikling. Og lægger mærke til, at Kevin Møller løfter venstre ben, og ligger bolden stille og roligt ned omkring det højre. Det er en flot udført straffekast. Den taber Emil Madsen. Saustrup kommer først. Og der var den igen. Viljen til at ville løbe hjem. Den besidder Danmark også.
Det kan lyde lidt mærkeligt, at vi sidder snart i en landskamp og taler om vilje til at løbe hjem. Men det er ganske simpelthen et spørgsmål om viljestyrke, om man tager det hurtige løb. Og i sådan en kamp mod Bahrain, det var godt smidt ind af Emil Madsen, så er det jo nogle gange nemmere at lade være. Man kan forfalde til at lade være. Det vil undre mig, at Nikolaj Jacobsen ikke bad nogen om at løbe hjem. Også den der. Hvis han så det ikke gjorde det. Altså i morgen er han her med de hurtige fødder. Tilbage i bagkæden hos Bahrain. Oj! Den rammer Kevin Møller lige i hovedet. Det koster altså en udvisning, for der bliver ikke fløjtet noget. Og så må Kamis, det dømmer de også helt korrekt, ud og kigge fra bænken de næste 2 minutter. Direkte afslutning til ansigtet på den danske målvogter. Hvad synes du egentlig som tidligere målvogter om den? Det første, man tænker er jo klart, det gjorde ondt. Men det er jo, hvad der sker, når man står i mål, og der bliver skudt der, hvor du står. Så bliver det jo ramt en gang imellem. Heldigvis er det sjældent. Men jeg tænker også på, at man indfører den regel. Jeg synes, at det er en rigtig fornuftig regel. Dengang jeg spillede, eksisterede det ikke. Men det gør måske, at spillere tænker lidt ekstra over, at det egentlig er nødvendigt at skyde op i målvogterens ansigt. Konsekvensen kan jo være hjernerystelse og nogen, der sågar må stoppe karrieren af den årsag. Så det kan jo have en slem konsekvens. Dansk overtal bringer Mathias Gidsel tilbage i spil. Sammen med Holm og Lasse Andersson. Selvskål af Magnus Landin. Og blev det i øvrigt ikke mega rasende, når der var nogen, der skød dig i hovedet? Og nogle gange. Det er sket. Ikke altid, men det er sket. Smart afslutning. Ja, der er mere. Men de når slet ikke at få skiftet af Abdul Hussein Ali ind i målet. Lasse Andersson løber lige ned. Lasse Andersson er virkelig, virkelig god i det her spil. Lige efter et opgearkast, der ser vi ham meget, meget ofte. Nu er der jo ikke nogen målvogter, men ofte selv når målvogteren er der, ser vi ham komme med fulde gardiner ned igennem banen og få nogle gode skudchancer. Så det er en af hans spidskompetencer. Og det er også noget af det, der kan få lidt tempo i en kamp, som ellers er tempoforladt, må man sige. Bahrain er meget lidt interesseret i at spille hurtige angreb. Der blev Bahrain reddet til en dansk dommer. Men du har ret så vigtigt, at det er jo en søvndrukken. Søvndrukken hedder det håndboldkamp, og det er også sådan lidt en søvndrukken stemning, der er herinde. Publikum giver heller ikke meget til kampen. Jamen, de to ting hænger sammen. Lækker detalje. Ja, Johan Hansen. Men måske er det så noget, der skal til at vække de danske tilskuere. Og Johan Hansen, tidligere vi talte om andre spillers spidskompetencer. Johan Hansen er jo rigtig, rigtig god til de her teknisk svære skud, som vi ser her. Han får målvogteren flyttet lidt til sin egen højre side, og så ligger han en skruebold på den modsatte. Altså, der er ikke særlig mange spillere, der er gode til det, men det er jo det, der er sjovt at se, når landsholdsspillere som de her, de kan noget andet end alle os andre. Kigger lige ned på Anders Egert. Er det noget, du har lært ham? Nej, Egert var ikke så god til det. Han havde mere hårde skud. Den der havde bare en keeper så læst fra Emil Madsen. Ja. Bestemt ikke noget dårligt skud, men en god redning. Jo. Får han en mulighed igen.
Og den her gang vælger han ikke det lækre, men det sikre. 23-9. Danmark er jo generelt rigtig gode i kontrafasen, og det synes jeg også, vi har set her i starten af anden halvleg. Men meget sjov detaljevidt fra Emil Madsen her, da han sætter sig ud på bænken. Han ærger sig faktisk mere over den, han brænder, end han glæder sig over den, han scorer på. Det er fordi, han er agerig, ambitiøs, irriteret over at blive reddet. Det er jo alt det, man skal have, hvis man skal være på det her niveau. Man er simpelthen ikke tilfreds, hvis ikke man laver alle detaljer til perfektion. Nej, det er gode billeder. Prøv at se her. Han har altså lige scoret ham der. Det er godt fanget. Nå, det var det med de straffekast. Mohamed Ahmed. Men han bliver altså ved med den her lidt nonchalant afslutningsmetode, Mohamed Ahmed. Det virker godt. Det virker virkelig godt. Han får jo, som vi ser på de langsomme gengivelser her, han får jo smidt sin arm afsted, som om det skal være en hård afslutning. Og i sidste øjeblik, så slipper han bolden meget blødt. Flot teknisk detalje. Nu har han haft 3 skud på denne her nonchalant måde, som du siger. Det kunne være interessant at se, om en dansk målvogter havde... Ja, der er straffekast til opdækning i feltet. Kunne stille sig inde på mållinjen næste gang og se, om han egentlig overhovedet kan skyde hårdt. Rutineret Mohamed Merza. Vi skal ud på de danske dommere. Han havde jo tidligere en bror. Det har han stadigvæk. Ali Merza. Og var med på det her landshold. Udtaget den her gang. En lidt længere historie. Den kan vi vende tilbage til. Vi skal lige have straffekast. Der bliver brændt af Emil Madsen. Og det bliver jo et dansk tema nu, hvor Mikkel Hansen ikke længere er til rådighed. Straffekastene og hierarkiet. Fuldstændig. Det er jo det, vi alle sammen har nyt godt af. Det har været Mikkel Hansens eminente skudteknik på straffekastene. Og Danmark har virkelig profiteret af, at han har været så scoringssikker. Og vi alle sammen går vel og overvejer lidt, hvem er egentlig Danmarks bedste straffekastskytte i øjeblikket. Hvad er dit bud? Det er jo nok Emil Jacobsen, men i og med, at han ikke er på banen i øjeblikket, så blev Emil Madsen valgt i stedet for. Det kan være, han kommer nu. Der er i hvert fald dansk straffekast igen. Der kommer også udvisning til Al-Shehri. Og igen er det Lasse Andersen i denne her fase op ad banen, hvor han er så brølhamrende stærk. Det er dejligt at se. Det bliver en anden venstrefløj på straffekast den her gang. Magnus Landin. Det lige har præpareret bolden først. Men man må også sige, Jonas, det danske landshold har været begunstiget af i mange, mange år at have én stensikker skytte. Ja, og når Mikkel Hansen så ikke var der, så var det jo ganske ofte Hans Lindberg, der så fik de næste forsøg. Lindberg heller ikke en del. Og før dem var det Lars Christiansen, og det har jo også været vores landstræner Nikolaj Jacobsens kongedisciplin. Så det kan jo godt være, at vi bare skal veksle og bruge flere skytter. Så det var i hvert fald meget, meget effektiv i sit forsøg her. Ellers må hr. Jacobsen skrive sig selv på at gå ind og skyde. Det kan han vel endnu. Nej, jeg tror, han vil få det i skulderen. Det må jeg være helt ærlig at sige. En meget sikker scoring for Magnus Landin, og det er jo egentlig befriende at se. Det kunne være, at det er måske ham, der skal tage den disciplin op. Ja, og så er det godt for Magnus Landin at få lavet nogle mål, for det gør han ikke ret tit nede i sin tyske klub Kiel. Han får ikke ret mange muligheder, når han endelig spiller angrebsmæssigt på den venstre fløj. Det danske forsvar bliver snydt. Al-Saim reducerer. Simon Hall er kommet ind her sammen med Bergholgaard. Lidt fejl af Al-Saim. Det er faktisk første gang, vi har set Bahrain veksle tempoet. Og derfor scorer de det mål. Løber bag om vores meget offensive forsvar.
Giesel med igen, når Danmark spiller overtal. Og så dansk topscorer nu med 7 mål. Og det kommer jo ikke bag på nogen af os. Giesel skulle nok være gået selv. Der er straffekast, og der kommer også en udvisning til Adabia her. Ja, det er torske dumt, det han laver. Han slår jo Jan Hansen hen over hånden, da han springer noget på sig. Det der, altså hvad laver han? Ja, han når ikke, og tydeligvis ikke at tænke sig om. Det er nok den søde version. Lad os se Magnus Landin. Han får genvalg på straffekast. Effektiviteten i top. Danmark 15 mål foran Bahrain. Midtvejs i den her anden halvleg. Der stod Berghold klar med sin store favn til at tage imod modstander. Du kommer bare her, kammerat. Han er jo bumstærk og har ikke... Og det er ikke lukket ned for Kadem. Fuldstændig perfekt sat op igen, det her danske overtal til Magnus Landin, der nu har en håndfuld på lige så mange forsøg. Og vi har også i dag siddet og talt om, hvad er landsholdet, hvordan skal vi egentlig spille uden for eksempel Mikkel Hansen, og han var jo meget dominerende i det danske overtalsspil. Det ser lidt ud som om, at Nikolaj Jacobsen har valgt, at det bliver Mathias Giesel, der er arkitekten. Den spiller, der skal lægge den afgørende aflevering, når vi er i overtal fra nu af. Så var det Simon Hals tur til at tage imod. Videre til billedet her, Nikolaj Jacobsen ved at gøre Mads Mensah klar. Kevin Møller til Jakob Holm, spiller bande med Bergholdt og bringer Danmark på 28-12. Det står Mads Mensah. Og det her begynder lidt at minde om de 2 testkampe, Danmark spillede inden den seneste VM-slutrunde. Det var mod Saudi-Arabien, der også blev gennembrylet over 2 dage i, og det var så Odense og København dengang. Ja, men man kan sige, at der er noget positivt i, at Nikolaj Jacobsen og Henrik Kronborg, de får en mulighed nu for at sætte alle spillere ind. Se alle kombinationer, forsvar og angreb. Og om vi vinder med 15, 16, 14 eller 13 er jo fuldstændig bedøvende vildt. Og så sidder der måske en seer eller 2 derhjemme og spekulerer over, hvorfor Danmark vælger en modstander som Bahrain og Saudi-Arabien for 2 år siden, inden man skal spille VM. Det kan vi lige vende tilbage til efter timeouten her fra Nikolaj Jacobsen. Så du får bakken lidt væk. Og Hal, jeg ved godt, det er svært, men vi skal over have hjulpet Magnus på den inderside der. Han skal lidt højere op, så du kan nå det. Men vi skal over have lavet den der. Det vigtigste er, det kommer derud. Han får aldrig bolden videre derfra, ikke? Så det er vigtigt, at vi tør at overdække det, når vi kommer derover. Indgangsmæssigt nu. Mads kommer ind i stedet for Lasse. Jakob spiller 5 i midten. Mads starter det, så med det hurtige dobbeltkryds, hvor du kommer over 4'eren, ikke?
Hold klar dernede. Og spiller vi 5 på bakken med krydset, hvor Madsen så kommer rundt anden gang, Mads. Og Berghold sætter screeningen herovre. Hey, attack! We are creating much more better chances now. Understand? Ball scoring, keep the technical fault down. Understand? So continue. If they continue in the 6-0, if they're down, still making spaces, more passes to open them up. Justin, you need to keep the distance in the water. You're too close to the player. And then you can go for the space and play with Muslim. Then you have the crossing with B. If they are coming up, we have the running inside like before. Understand? Så er der spilletid til Mads Mensa i den danske bagkæde. Og så bare lige for at gøre den færdig med Bahrain som testmodstander. For en ting er jo, at det minder lidt om det Danmark skal møde i Algeriet og Tunesien i næste uge. En anden ting er, at der er jo ikke så mange hold, der er super interesserede i at teste mod Danmark lige op til sådan en slutrunde her. Og det er dansk landshold, der gerne vil spille på hjemmebane. De vil helst ikke ud og rejse lige op til et VM, der så også er på hjemmebane. Så mangfoldigheden af modstandere lige nu er jo heller ikke overvældende for Danmark. Så må man en gang imellem tage dem, man kan få. Ja, lige netop, og som vi også har talt om i løbet af denne her aften, så drejer det sig om Danmark selv, og ikke så meget modstand. Der skal nok komme god modstand de næste 3 uger. Så det er ikke det vigtigste. Der er jo andre, om ikke VM-favoritter, så i hvert fald VM-outsider, der tester mod noget mere jævnbyrdige modstandere. Vi kunne tage de svenske naboer, der tidligere i aften har spillet uafgjort mod Island. Ja, det er selvfølgelig to modstandere af en helt anden kaliber. Men det skal vi nok få, når VM starter modstand. Så Thomas Arnoldsen, der har fået fri. Og løb i hvert fald i anden halvleg. God kvalitet på kontradelen og på afslutningen her fra Kambar, der lige sendte en undskyldende lap i retning af Kevin Møller afslutningen igen. Ikke langt forbi hovedet. Nej, og det er jo dødirriterende, når man først er blevet skudt i hovedet en gang, at folk bliver ved med at skyde, og specielt i en træningskamp. Men sådan er det at være målmand. Ja, Lars Straffekast står langt ind i eget felt en gang til. Stagi, der har været fuldstændig sikker på sine første 2 forsøg. Sætter også den her. Jeg synes også, man må sige, Jonas, han har været sikker, men hans attitude har været meget seriøs omkring de 3 straffekast, han har skudt. Der har ikke været så meget slinger i valsen, og det er jo lidt af den attitude, vi skal have frem. Jeg er godt klar, at det er en træningskamp, og det er svært måske at hive sig op til de helt store præstationer, men han har været meget seriøs i sin straffekast. Spillet af Bahrain. Det er på god plads. Ja, det er virkelig godt udført angreb. Men noget af forskellen på en træningskamp og en rigtig VM-kamp er også den skarphed, det går ind i 1-mod-1-duellerne, altså mand mod mand. Lige nu har vi både Jakob Holm og Mads Mensa, som er meget stærke i den disciplin, men vi ser bare ikke i dag, at de kommer forbi. Der mangler lige de sidste 5%. Så her Mohamed Habib Ahmed, der lige har fat i, og jo ikke ved at holde fat i armen på Jakob Holm. Og Yassim prøver at bytte trøje tidligt i kampen. Koster selvfølgelig en udvisning til Mohamed Ahmed.
Den her gang bliver det så et dansk overtal uden Mathias Gidsel. Og det er jo også vigtigt, at vi får øvet netop de her discipliner uden ham. I tilfælde af, at han skulle være udvist, skadet, træt, at vi kan spille det på en anden måde. Man kan vel også sagtens forestille sig en situation under VM, hvor Nikolaj Jacobsen simpelthen vælger at give Mathias Gidsel helt fri en aften. Kommer udvisning igen, tackling til ansigtet på Emil Madsen. Altså lad Gidsel sidde helt over. Netop, og derfor skal vi jo kunne løse overtal på en anden måde end kun med ham. Og det her, det skal give dansk scoring 6-4. Netop. Emil Madsen. Mens han springer og får straffekast og udvisning igen. Den tredje lige oven i hinanden. Kamis. Står der igen, Magnus Landin. Samme attitude, samme resultat. Danmark på dobbelt op. 30-15. Men er det mangel på kvalitet, eller er det svinesteg, de render rundt og laver nu, spillerne fra Bahrain? Jeg vil se det helt klart som lidt mangel på kvalitet, og måske også sådan lidt irriteret over resultatet. Jeg synes ikke, vi har været tale om de svinesteg. Men de gør jo ikke livet lettere for sig selv. Nej, 4-6. Ja, det er sjældent, man ser det. På at se dansk forsvar. Står alle sammen ud over 3 meter. Der er ikke rigtig nogen at takle. Den røde mur har fået en ny betydning. Smider de oven i købet også væk. Magnus Landin venter lige på at få et par venner med. Jørgen Hansen. Nej, det bliver jo en lille smule komisk nu. 6-3. Hvad skal den stejls modstander dog gøre? Mensa, Magnus Landin. Og så Brandheim for første gang. 6-3. Og Danmark scorer ikke. Ja, det er for dårligt. Ganske simpelthen. Men vi får jo spillet os frem til en fin chance. Der må vi også give noget kredit til målvogteren. 2 hænder og et ben. Altså en flot udført redning. Men selvfølgelig skal de score, når vi er 6-3. Det er nogle mand her. 21-årig Hesham Isa, der er kommet ind i buret nu. Kommer der også et dansk udvisning. Den kommer til Emil Bergholtz. Første dansk udvisning i kampen. Den kan han så tage en samtale med sin tidligere træner i Skjern, Henrik Kronborg, om. De smiler af den begge to. – 14 sekunder endnu i overtal for Danmark. Emil Madsen. Det er ikke godt nok. Den danske udnyttelse af de sidste sekunder i overtal her. Simon Hall læner hele sin store krop ind over den bahrainske forsvarsspiller. Og bringer Danmark foran 31-5. Og så er det Arne Christiansson, landstræner hos Bahrain, der har taget sin anden timeout. Danmark fører 31-15, og det kommer Danmark jo ikke til helt af sig selv. Kommer bageren ikke derovre. Han stiller sig bare bredt, sådan så vi kan ligge og spille vores 5-spil eller vores franske spil, og så løber Emil bare hurtigt ud. Bare sådan, så vi får dem trykket ned, hvis det er, de går i 3-3. Går de ikke i 3, og så er vi stadig spillet 5 med forbevægelsen. Med krydset, hvor Simon sætter screening på ydersiden. 4'eren derovre, eller 3'eren derovre, ikke? Ja. Kan du dreje rundt på 3'er? Ja, det er godt. Kom. Hvad kan man for?
I mean, play Bahrain change. Understand? If he's pushing up, play the ball back, then you can come on it. If problem, extra. Manama extra. If problem, extra. There's some more inside. Okay. In the defense, 3-3. Don't let them come running to you. Let them start without the ball. Okay. And then when they start running inside or something, come together. Okay. De sidste 6 minutter, der vil groft sagt bare skal overstås, og det gælder sådan set både for Danmark og for Bahrain. Ja, men lad os håbe, at de forkæler også seere med nogle lækre detaljer stadigvæk. Det gør immer væk en håndboldkamp 100 gange sjovere. Den her gik i hvert fald et pænt stykke over det danske mål. På en aften, hvor Henrik Mølgaard vel nu er den eneste danske spiller, der ikke har været i aktion. Bahrain går hårdt igen, fortsætter 3-3 forsvaret. Jakob Holm løser det. Der stod Henrik Mølgaard. Og det kan også godt vise sig at være billedet under den kommende VM-slutrunde, at der ikke er mange spilminutter til Henrik Mølgaard. Det har Nikolaj Jacobsen jo også talesat i forbindelse med trupudtagelsen. Men så udfylder Henrik Mølgaard på rigtig mange andre områder en ualmindelig vigtig rolle for det her danske landshold. Ja, lige præcis. Alle de ting, vi ikke ser, der foregår bag ved kulisserne, der har Henrik Mølgaard en rigtig, rigtig stor rolle på holdet. Og så gør det måske ikke så meget, at han ikke får så mange spilminutter. Skal til sin 16. Og nu også definitivt sidste slutrunde som spiller. Henrik Mølgaard, der stopper karrieren til sommer og bliver assistenttræner i Paris. Og med fraværet er Mikkel Hansen. Og Niklas Landin er jo også nu den mest rutinerede i slutrundesammenhæng for Danmark. Sammen med ham, der lige skød på mål der. Mads Mensa. 16 og 15 slutrunder har de to. Samarbejdet mellem Simon Hall og Magnus Landin har været en lille smule udfordret i anden halvleg. Det har ikke været det generelle billede. Det var også det, Nikolaj Jacobsen talte om i en af timeoutsene. Simon Hall kommer simpelthen til at stå for langt fra Magnus Landin i forsvarets venstre side. Det er også to spillere med ens karakteristika, høje og måske ikke så hurtige på benene. Det har været lidt en udfordring i den her anden halvleg. Okay, på passivt spil. Og en meget, meget fri. Abdullah ind under det danske midterforsvar. Det er ikke alt. Han har slået på lige godt fra, Jakob Holm. Nej, og måske han har haft et stort ønske om at deltage, og det er jo rigtig positivt. Men som du siger, Jonas, så er det ikke alt, der har været lige godt. 3 på 8 for Jakob Holm i de 35 minutter til når at blive til i den her kamp. Men jeg synes også, vi skal rose Bahrains nummer 12 i målet for nogle fine, flotte redninger de sidste 10 minutter. Både på Mads Mensa og nu her på Jakob Holm. Så den sådan set også på Magnus Landin på fløjen. Det har været gode redninger på store chancer. Ny markering på passivt spil. Det der har Kevin Møller fuldstændig tjek på. Ja. Flot, let redning. På et skud, der går lige ud af landvejen, som vi ender at sige. Man kan se skuddets placering meget tidligere, så er det relativt let at redde for en målvogter med den kvalitet, som Kevin Møller. Så tager Danmark lige et angreb 7-6. Det er jo en facet af spillet, du er ret vild med, Jonas. Så vi får den lige med her på faldredet. Er jeg vild med 7-6? Ja, jeg synes ofte, at du efterspørger det. Jeg mener bare, at man som for eksempel Bahrain burde have et 7-6-spil i bagagen i kampe, hvor man kunne forestille sig
for eksempel mod Danmark, det ville blive lidt svært. Og nu reglen er der. Jeg er fuldstændig enig, og vi har jo sådan set set i den danske håndboldliga i Grænsted. Det absolutte bundhold, de har truffet det standpunkt, at vi prøver at lave noget ukonventionelt, og det er simpelthen at spille 7 mod 6 for helt eneste enkelt. Det kunne Bahrain måske have forsøgt i dag. Ja, de havde 4 angreb i første halvleg, 7 mod 6. Det endte i 1 afslutning og 3 tekniske fejl. Det er jo ikke sådan, man skal spille 7 mod 6. Nej, så er det nok bedre, de lader være. Ja. Taget hul på det sidste minut. En lidt magtværdig testkamp. Ja, Bahrain har ganske simpelthen været for dårlige at spille for langsomt til at kunne skabe en god kamp, og skal de tage noget positivt med. Os alle sammen, så er det, at Danmark har ikke fået nogen skader. Det er ønske nummer 1, nummer 2 og nummer 3 til de her 2 kampe. Ingen skader. Simon Hall bringer Danmark foran med 16. Det vil være den største danske sejr over Bahrain. Nikolaj Jakobsen har været landstræner. Det er så også første gang, man møder i en testkamp. De andre møder har været i betydelige kampe. OL-kvalifikation, OL, 2 gange VM. Og mens de sidste sekunder forsvinder på klokken, og Emil Bergholt afviser sammen med Kevin Møller de sidste stod fra Bahrain, så konstaterer vi, at Danmark halvvejs inde i de 2 testkampe kan notere den første sejr på 16 mål, 33-17 over Bahrain. Men i en kamp, hvor svarene vel reelt var få for Danmark. Ja, men ganske simpelthen, fordi kampens natur var ikke til at få nogen svar. Vi har fået alle mænd i gang, banket rust af, som Mølgaard talte om indledningsvis, og vi har